I Harzen findes der ture, som får skuldrene til at sænke sig. Stier, der åbner landskabet, luft, der renser hovedet, udsigter, der giver hjertet plads. Men der findes også andre steder. Ikke smukke steder. Steder, hvor noget bliver hængende, som en kold træk gennem kroppen, selv på en lun dag. Et sted, hvor historien ikke bare kan læses, men næsten mærkes, som støv i luften, du ikke kan blæse væk. Nogle kalder dem lost and dark places. Det her er et af dem. Jeg har taget til Aschersleben, kørt ud til et industriområde i udkanten af byen. Og her sker der noget mærkeligt. Majoranweg holder op med at være en vej og bliver til en sti. En sti af beton. Det ser forkert ud i første øjekast. Som om nogen har glemt at gøre arbejdet færdigt. Men betonen er ikke en tilfældighed. Den er et spor. Et aftryk efter noget tungt, der engang blev flyttet her. Noget, der skulle frem hurtigt, igen og igen. For lige her lå der fra 1935 til 1945 en fabrik, der producerede flydele til den tyske krigsmaskine. Et anlæg, der arbejdede i stor skala, mens verden brændte omkring det. Og det mest foruroligende er måske det her. Man har aldrig rigtig ryddet op. Nogle af ruinerne ligger her stadig. Ikke som en pæn udstilling bag glas, men som efterladte fragmenter i jorden. Mærkelige rester af en svunden tid, der stikker frem, når man kigger ordentligt efter. Beton, kældre, trapper, fliser og stilheden, der ikke føles tom, men tung. Det er der, vi skal hen i dag. Vi skal ind i et sted, hvor naturen prøver at dække til, men hvor fortiden stadig presser sig op gennem sprækkerne. Det her er Junkerswerke Aschersleben. Der er en eller anden form for sti her. Der er ikke, der tror, det er så enkelt. Det skrev de i hvert fald, det ikke var. Det er svært at se, hvor man egentlig må gå, men der dukker noget op, som minder om en sti. En smal linje gennem det tilgroede, som om stedet stadig prøver at lede en ind. Og mens jeg går her, får jeg en mærkelig tanke. Tilbage fra dengang jeg var lille dreng, jeg byggede plastiksamlesæt på modelfly, sad ved bordet og lagde dele sammen, som om krig kunne blive en hobby, hvis man bare gjorde den lille nok. De fleste var bare fly, spændende, tekniske, seje. Men der var et, jeg aldrig glemte. Et fly, der gav mig en lille kulde i maven, selv som barn. På æsken var der et billede af en mund malet på næsen, så det lignede en haj. Og under vingerne, de var ikke lige, de var bøjet, som om flyet allerede var på vej ned mod sit mål. Jeg kan stadig huske ordene, se dem for mig trykt i hårde bogstaver. Sturzkampfflugzeug. Og forkortelsen, som nærmest lød som et slag. Stuka. Jeg lærte senere, hvad der gjorde det fly så frygtet. Ikke bare fordi det styrtdykkede, men fordi det skreg. En sirene, der rev luften i tu, mens det faldt. En lyd, der ikke kun skulle ramme målet, men menneskene, inden bomben overhovedet kom. Det var første gang, jeg forstod ideen med psykologisk krigsførelse, at skrækken kan komme før selve ødelæggelsen.
Og det mærkelige er, når jeg går her i dag med ruiner under fødderne og stillhed omkring mig, så dukker den gamle frygt op igen. Ikke som panik, mere som en skygge. Som en ubehagelig respekt for noget, der blev bygget til at knække mennesker. For netop den type fly, Stukaen, blev bygget her. Lige her, hvor jeg nu står og går og leder efter en vej ind i ruinerne. Skal vi ned og kravle? Skal vi ned og kravle? Så kan vi tage den herovre. Kommer vi ud igen i det her område, der ligesom er, vi skal tilbage i vold hele vejen. Så nu er vi inde på området. Der ligger alle mulige slags materialer rundt omkring. Man kan se, der er mursten og brokker. Ligger der jævne rum til lidt betonklodser. Det blåbær, der er blåbær over det hele. Det river en op simpelthen. Jeg glæder mig til at se min ben, når jeg kommer hjem. Jeg synes ikke rigtig, jeg har fundet, hvad jeg i virkeligheden havde forventet. Altså, jeg har jo nogle billeder af det, og jeg har taget nogle af de der betonkonstruktioner, som står herude. Men der er specielt et sted, hvor at der altså er sådan en kantine, hvor grundvandet står helt højt, og man kan kigge ind og sådan noget. Og så tænker jeg, om det er noget af det her, men altså, der er sådan nogle små ting, man kan kigge, men altså, det er jo ikke noget. Det var jo sådan her, at under krigen, der er bombet, og særligt i de sidste 2-3 år, hvor de allierede fik luftherredømmet hernede, der bombede de jo fabrikkerne, og de bombede også her, dem herude, jordfabrikkerne. Og da så i 45, at først kommer amerikanerne i april, så overdrager de det til briterne i maj, og så får de sovjetiske tropper det efter krigen. Og der sprænger de det hele i stykker. Men altså, der er stadig steder, hvor man kan se de her blokke på 40 cm, altså betonmure på 40 cm, som de simpelthen ikke har formået at sprænge. Men altså, de ødelagde det, som de gjorde med alle fabrikker, og var størstedelen af det. Det er virkelig sådan et sted, hvor historie møder nutid, møder fremtid.
Midt i det tilgroede ligger anlægget pludselig åbent. En bunker, en kælder, fyldt med grundvand nu. Mørkt, stille vand, der har lagt sig som et låg over fortiden. Der er fragmenter af trapper, der ikke længere fører nogen steder hen. Fliser, der stadig hænger fast i væggen. Beton, der nægter at give slip. Og så begynder fragmenterne at arbejde i mig. For det her var en fabriksverden i krigstid. Et sted, hvor tusindvis kom hver dag. Nogle fordi de havde et arbejde, andre fordi de blev tvunget. Almindelige tyskere fra byen og omegn, og side om side med dem tvangsarbejdere og krigsfanger, registreret, kontrolleret, holdt nede. Og fra sommeren 1944 også korsetfanger. Omkring 950 mennesker presset ind i produktionen her, på vilkår, man næsten ikke kan tænke sig til. Når jeg ser de her fragmenter, fliser, trapper, beton, tænker jeg på rutinerne. Vask, skift, arbejde. Ikke som hverdagsliv, men som et system, der skulle holde kroppen i gang, så maskinen kunne blive ved. Jeg står ved kanten af vandet og prøver at forstå, at det her engang var helt tørt. Helt funktionelt, helt normalt i sin samtid. Og jeg kan ikke lade være med at tænke, hvor mange fødder har sat deres trin på de trapper, hvor mange hænder har rørt de vægge, hvor mange mennesker har stået her og håbet på, at dagen ville ende, uden at vide, om den gjorde. I dag er bunkeren fyldt med grundvand, men den er ikke tom. Is coming. Take me down. Hand me over. I know my time has come. Home is drifting. Can't find you. Can't find
Det tog en times tid at finde de rester, man kunne for alvor gyse over af Junkerswerk Aschersleben. Og man skal nok være lidt sådan historieinteresseret for i virkeligheden at få et rigtig stort kig. Men altså at se de her ruiner af kantiner og badeområder og finde gamle fliser i øvrigt, og se de der rester af jern og beton, som russerne ikke kunne sprænge i luften, fordi det simpelthen var for heavy. Det giver sådan lidt af en virkelig lidt en oplevelse for. Altså Wanderman er også de her lidt mærkelige, underlige, forladte steder, og der er rigtig mange af dem i Harzen. Tænk bare på krigene, begge krige, for både 1. og 2. verdenskrig, men tænk nok så meget på grænsetiden, hvor der gik en stor, fed, tyk grænse lige ned igennem her, og det ene kaldte sig DDR, og den anden, det var Bundesrepublik. Så der er også forladte grænsesteder, hvor vagterne har stået, og der er spøgelseshuse og alt muligt, alt sammen i Wanderman. Men jeg håber, I har fået sådan en smag for alligevel, at Harzen kan byde på meget mere end de flotte skove og de flotte slotte og de historiske ruter. Det her, det er jo for alvor historie, og der var der offroad. Det var virkelig offroad. Jeg synes, det var rigtig fedt, faktisk. Men det tog godt nok tid at finde det her lille bitte hul i det her kæmpe område. Tak fordi I så med, ikke? Og husk at like og alt det der, og husk at være en tur af et eventyr.